Det her det er Kalleman 812, og jeg vil gerne lige vise en lille video med den nye Minecraft 1.4 med de her ulve, der er kommet med. Der er sikkert en masse, der har været i gang med at vise omkring det, men jeg tænkte, det kunne jeg også lige gøre, i hvert fald på dansk, hvis ikke andet. Vi så lige, der rent en ulv rundt herovre. Kan jeg vise jer, hvordan det fungerer? Der var en ulv her, og jeg har taget nogle ben med. Det er nemlig det, man skal bruge for at tæmme dem. Og man bliver simpelthen bare ved med at give dem et ben, indtil den får det røde halsbånd på. Og der kom så lige en creeper. Den havde jeg ikke set. Men vi har en hund. Og den skulle gerne få efter mig nu, så når jeg begynder at gå her, så kommer den, og hvis man kommer lidt væk fra den, så vil den automatisk komme inden for rækkevidde. Den var der. Jeg skulle lige ryste lidt vand af sig. Jeg har lavet en ting mere. Og nu skal man jo til at tænke de her ulve ind i ens spil. Jeg har et lille hus bygget her med forskellige rum. Og der har jeg faktisk lavet en ulvekennel. Så lad os lige gå op og se på den. Lige på mit værelse her. Og skulle min hund gerne være med her, eller ulv, den render rundt her. Så nu får den inden for en gang, sådan, og lige klikker på den en gang, sit her. Og så går vi ind og kigger. Og her kan man så se, at alle ulvene sidder. Det er jo simpelthen bare at få dem ind i rummet, sætte dem ned og placere dem i de her bokse, og så kan man ellers rende rundt, hvor man vil. Så bliver de siddende der. Og hvis man så skal bruge en hund, så går man, eller en ulv, så går man hen og højreklikker på den, og så er det den, man tager med sig. Og man kan også tage, nu har jeg så 7, man kan tage alle 7 med sig, hvis man vil det. Det eneste, man skal være opmærksom på, det er, når man disconnecter fra serveren og connecter igen, så er de alle sammen tagget igen, altså sådan, så de går rundt. Så det vil sige, det første, man lige skal gøre, når jeg logger ind på serveren, det er at gå hen til dem og lige sætte dem ned alle sammen, ellers så forsvinder de fra pladserne derinde. Ellers så bliver man nødt til hver gang at gå ind og placere dem i boksen hver eneste gang, man logger på serveren. Det vil være lidt irriterende. Men det er ikke værre, end at man bare logger ud lige her, hvor jeg er nu, eller inde i kennelen, og så når man logger ind, så skynder man lige at sætte de her 6 hunde ned, og så kan man ellers spille sit spil. Ja, det var alt for nu. Tak. Og husk endelig at komme med nogle kommentarer, hvis der er noget, I vil kommentere. Det kan være bygningen, det kan være det med hundene, eller ulvene, det kan være et eller andet, jeg har gjort forkert, eller noget, jeg har gjort godt. Jeg hører meget gerne fra jer, så smid en kommentar. Hej hej.